Jeg ved ikke, om det var en fejl, at han skulle sige bynavnet på to forskellige måder. Jeg hørte også nogen her i morges sige, at vi kunne egentlig bare sige, at det var brev til Thy. Og så, så var der måske styr på det. Og så skal jeg nok være at nævne nogle navne af dem, der bor i Thisted, der er her. At det er møntet på dem. Det tror jeg nu egentlig ikke, det er. Jeg tror, det er talt både til den by dengang, som jeg tror, vi skal lægge stavelsen, eller trykke på tredje sidste stavelse, altså Thyatira. Det er i hvert fald det, jeg kommer til at sige. Og et budskab også til os i dag. Lad os læse i Johannes Åbenbaring kapitel 2 fra vers 18-29. Og jeg vil gerne pege på, ligesom i går, slå din bibel op på det sted. Lad den ligge der. Måske er der et enkelt gang, hvor jeg tænker, at det kan give mening at bladre et andet sted hen i Bibelen. Men ellers så skal de andre skriftsteder nok komme op på tavlen. Og så skal jeg bare lige høre om... Om der kommer et billede på skærmen her, som er... Det er der. Fint. Det er der også på min nu. Så kan jeg også være med. Tak. Og skriv til englen for menigheden i Thyatira. Det siger Guds søn, der har øjne som lune ild og fødder som skinnende malm. Jeg kender dine gerninger og din kærlighed og trofasthed og tjeneste og udholdenhed. Og dine sidste gerninger overgår de første. Men jeg har det imod dig, at du finder dig i kvinden Jezabel, der påstår at være profetinde, og som med sin lære forfører mine tjener til at bedrive utugt og spise afguds og for kød. Jeg har givet hende tid til at omvende sig, men hun vil ikke vende om fra sin utugt. Nu kaster jeg hende på sygelejet, og dem, der horer med hende, styrter jeg ud i stor trængsel, hvis de ikke omvender sig fra hendes gerninger, og hendes børn slår jeg ihjel. Så skal alle menighederne forstå, at jeg er den, der ransager nyrer og hjerter, og jeg vil give en hver af jer efter jeres gerninger. Men til jer andre i Thyatira, der ikke hylder den lærer, som ikke har løjet Satans dybder, som de kalder det, til jer siger jeg, jeg lægger ikke nogen ny byrde på jer, men hold fast ved det, I har, indtil jeg kommer. Den, der sejrer og trofast gør mine gerninger indtil enden, han vil ikke give magt over folkene. Han skal vogte dem med et jernscepter, som når lærkar knuses, ligesom jeg har fået magt til det af min far. Og jeg vil give ham morgenstjernen. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Vi er igen i det her område, der er det vestlige Lille Asien, det sydvestlige af Tyrkiet i dag, hvor Thyatira fremstår som en ruinby. Det var en stor by, ikke helt så stor som Pergamon. Vi er her en 50 km længere sydøst på. Men en by måske mere kendetegnet af industri, aktiv, rig, alsidig, inden for feltet, når det gælder på erhverv- og industriområdet, især med tøj, med vævning, med farveri, med kosmetik og mange andre ting. Jeg har godt tænkt sådan lidt på, hvem kunne man egentlig sammenligne de her to byer, jeg har med at gøre. Og jeg tror sådan med det gamle intellektuelle miljø, der kunne det godt være en by ligesom Viborg, hvis vi går tilbage i tiden. Og en 50 km derfra cirka har vi Herning med industri og med tøj og med alt muligt andet, som også er kendt for tiden. Og det er egentlig den afstand af byer med hver sit kendemærke, vi har fat i. Thyatira var også en by, der var kendt med kejserdyrkelse. Det får vi også en antydning af her. Nogle af de samme ting, som er problemet. En masse religiøse strømninger. Og så har man i den her by, og det er måske også noget af det, Jesus står lidt på i sin beskrivelse her, en orientalsk sibylle. Og det var egentlig sådan en spåkvinde, Sambate hed hun, hvor man kunne komme til hende og søge råd og få god vejledning, og så kunne man eventuelt gå klogere derfra, fordi så vidste man noget mere fra den der verden hinsides, det åndelige, som man kunne lade sig forme af, vejlede af, og som fik lov til at præge. Der var mange, der opsøgte hende i byen her for at få råd og vejledning. Og det er også noget, det Jesus han står på. Hvor søger du din råd og vejledning? Hvordan navigerer du igennem livet? En af de få personer, vi hører, der kommer fra Thyatira, det er purpurhandleren.
I kan allerede høre, det er noget med tøj og farvning osv. Lydia, som Paulus møder lige på den anden side af vandet. Hvis I ser her, så er vi derovre i det sydvestlige af Lille Asien, men over i det nordlige Grækenland, Makedonien, der ligger byen Filippi, som Paulus får et godt kendskab til, skriver også et brev til dem. Og der, da han kommer første gang, møder han den her gudfrygtige kvinde, altså en, der har konverteret til jødedommen og kendt noget om Israels Gud, og så møder hun en ny røst. Den røst, som er Jesu ånds røst. Og hun kommer til tro på Jesus og blev en af grundstenene. Derfor blev hun også nævnt ved navn i den menighed, der blev grundlagt i Filippi. Hun kommer herfra, og det tror jeg faktisk, at vi der ved, den eneste person, vi kender ved navn fra Thyatira. Jesus selv, han fremstår her ganske kort som Guds søn. Det er egentlig også sådan, han slutter. Altså ham, der har fået givet magten som Guds søn. Ham, der er den lysende morgenstjerne. Ham, der har fået magt af min far, som han siger det til sidst i brevet. Guds søn. Johannes, han har et andet sted udfoldet noget mere omkring Guds søn. Det gør han blandt andet i begyndelsen af sit evangelium, hvor han taler om Jesus, der var ordet, der var fra begyndelsen. Altså, hvis man skal vide noget om Gud, så er det kun ved ordet, der kom ind i verden. Guds søn. Hvis man skal vide noget om, hvad er det, der foregår hos faderen? Hvad er det, han tænker? Hvad er hans ånd? Ja, så er det Guds søn, der er kommet ind i verden, for han er den eneste, der har set faderen og er blevet hans tolk, siger Johannes det, hvis man læser fra kapitel 1, vers 14 til 18 i Johannes evangeliet. Og allerede der er der noget vigtigt at få fat i. Der er kun én, der har set faderen, og dermed kan søge den dybde i Guds eget væsen, og med den ånd tale råd og vejledning, men også sådan, som han har tolket det ind i den her verden. Og så er vi allerede ved at nærme os noget af det, der kommer til at rumme meget af bibeltimen i dag. Noget med, hvilken ånd er man ledt af, og hvordan tolker man. Men det er sådan, Jesus fremstår ind i den by her, at skal man søge den sande vejledning, det sunde råd, og finde vej, som Gud vil lede igennem verden, ja, så er det ved Guds søn og hans ånds røst. Det er også derfor, at menigheden skal lytte til, hvad ånden har at sige til menighederne, altså om Jesus. Og på lignende vis også, i alle de her virvar af tolkninger, der er, for dem er der mange af, og de er styret af en åndsbevidsthed. Der findes der også en tolkning, der kan lede vildt, men også den må man søge hos Jesus. Og som jeg også nævnte i går, så søger Jesus at genkende det i sin menighed, der er ledt af ham, der har en tolkning, der afspejler ham. En dag, så vil han komme igen i skyerne med meget magt og herlighed, som de siges flere steder, og også senere i Johannes åbenbaring, som begynder det faktisk over i kapitel 1, vers 7, at menneskesønnen skal komme igen på skyerne, og alle skal se ham. Og også omvendt, han skal se alle, for intet er skjult for ham. Heller ikke nu, heller ikke i den åndelige verden. Heller ikke i det, der foregår bagved, hvad vi ikke altid fornemmer, eller inde i vores eget sind, eller hvad der egentlig styrer os, eller hvad der styrer tiden. Også det gennemskuer han, og han vil holde dom med sit ord. Den dag vil det være for sent at vende om. Og derfor giver han muligheden både til menigheden nu, hvis man er egentlig på vej væk, vend om. Men som han også siger det meget tydeligt her i brevet, også til dem, som er vildledt af en anden ånd, giver han muligheden, at de skal vende om. Det er ikke altid, de vil gøre det. Over i kapitel 23, hvor der står, at hvis de ikke omvender sig fra hendes gerninger, og hendes børn slår jer ihjel, egentlig så står der ikke, slår jer ihjel. Egentlig så står der, at han vil slå dem med pest. Og så kan man begynde at tænke tilbage på Farao. Det er der, vi ser, at møder pesten som en dom, der kommer over folket. Og Farao får hele tiden igen de her 8-9 gange muligheden for at omvende sig. Han gør det og vender tilbage igen. Og egentlig sker der mere det, at han forhærder sig. Men Gud giver ham hele tiden muligheden for at omvende sig. Men han leder sig selv ud i forhærdelse.
Og egentlig er det det samme, Jesus nu står på her, at både dem, der lytter til den her centrale åndstrømning, som egentlig har sin bund i Satan, men også i mange varianter, som børnene jo er, giver Jesus en mulighed for at omvende sig, så de ikke forhærder sig. Forhærder de sig, så gør de så også tonedøve over for Guds ånds røst. Og her er vi altså egentlig meget hurtigt inde i stemning, hvis man må kalde det sådan, af brevet. Der er noget grundlæggende galt hos biskoppen her i Thyatira, og også dermed hos egentlig menigheden. For Jesus giver dem egentlig en stærk ros. Jeg kender dine gerninger, hvordan din tro folder sig ud, din kærlighed, trofasthed, tjeneste, udholdenhed. Dine sidste gerninger overgår de første. Det kunne måske både være indadtil i menigheden, hvordan man har oplæring og hele programmet. Hvordan man udadtil, også i samfundet, er diakonale, missionale og sætter alle ordene på. Og ingen er i tvivl om, her er der en meget dedikeret, meget bevidst, meget aktiv menighed i kærlighedens navn. Og egentlig er der måske ikke noget at komme efter. Og så siger lige Jesus i vers 20. Men jeg har det imod dig, at du finder dig i. Jeg skal nok vende lidt mere tilbage til Jezabel og hvad det dækker over. Men du finder dig i. Hvordan kan det være, at hvis alt det her fylder så meget, og tak for det, at du så alligevel finder dig i det her? At du ikke på en eller anden måde arbejder på at få skrællet det til side, eller få søgt en åndsvirkelighed bagved, så det du er styret af, det leder frem til mig. Hvis ikke de vender om, ja, så vil Jesus komme og dømme dem. Det kan både ske i tiden, men også at hans endelige komme en dag vil blive til dom. Lige så vel som det også vil blive for dem, der er ledt af en ånd, en anden ånd end Jesu ånd. Og det er noget af det, vi møder i de sidste kapitler i Johannes åbenbaring, hvor det på en særlig måde bliver udfoldet, hvordan den dag bliver, når Jesus kommer og holder dom. Så ja, det er egentlig alvorlig tale. Og på mange måder, så synes jeg faktisk også, at det gør den svær. Ikke kun fordi det er svært, måske nogle gange at tale om, og men det kan jeg også blive følelsesmæssigt involveret, men også fordi, hvis man skal fælde dom ind i tiden, og noget jeg kommer tilbage til i dag, det er at bedømme ånder, så er det virkelig et svært felt. Jezabel. Hvis vi, og hvis nogen vil følge lidt med i noget af det, jeg siger nu, så kan I gå tilbage til 1. Kongebog, kapitel 16, og frem til 22. Det er lidt der, jeg bevæger mig nu i det, jeg siger, men i 1. Kongebog 16, der hører vi om et skift, der sker i Israel, og dermed Nordriget. Vi har Nordriget Israel, vi har Sydriget Israel. Og her er vi omkring 885 før Kristus. Efter at riget det blev delt en 50 år tidligere cirka, omkring 930, der har der egentlig været sådan en jævn stillstand i Nordriget. Ikke så mange krige, det har der i hvert fald ikke været i 25-30 år. Og så sker der det, at alt kan få lov til at sumpre lidt. Folkereligiositeten spiger, der er ikke nogen, der rydder op i det. Der er ikke rigtig nogen, der sætter retning. Og så kommer der en stærk leder, en konge, der hedder Omri. Og hele hans hus, dynasti, kommer til at sætte en kurs i de følgende år. Den måske mest kendte, vi har af de konger i hans hus, det bliver hans søn Akab, som netop gifter sig med dronning Jezabel, en prinsesse ude fra kystlinjen omkring Libanon i dag, det der hed Sidon, hvor kong Etbaal, og mange af jer vil måske genkende ordet Baal, altså den her frugtbarhedsgud, som hele tiden dukker frem mange steder i Gamle Testamente, som en folkeslagene omkring dyrker, og som indfører, så at sige, en ny religiøsitet i Israels folk. Både når det gælder materialisme,
når det gælder fokus på en selv og styrke det, man selv har, eller den åndelighed, hvad man kan se i sol, måne og stjerner, men også når det gælder vejret, som en tor, vi har haft heroppe nordpå, var også Baals anliggende. Og også festerne til ham, som var meget løsluppen, og som egentlig gav en god plads for relativisme, hvor man kunne fikse alt sammen, bare det skete i velgørenhedens navn, i godhedens navn, og det egentlig viste, hvor godt man vil hinanden. Og i den her dyrkelse, som også Ed Baal stod for, den havde dronning Jezabel også med til sig. Om Omri, der hedder det i kapitel 16 i første kongebog, at hvad han gjorde, det var simpelthen slemt. Der var ikke nogen før ham, der havde gjort noget så galt i Guds øjne af konger. Akab. Ja, han får at vide, at der ikke nogen, der har gjort noget så slemt som ham i Guds øjne. Og han driver den virkelig videre. I Samaria, det der er Nablus i dag inde på Vestbredden, der opfører i hovedstaden, som det bliver, Akab også et tempel, en helligdom for Baal. Altså fører folkereligiositeten, som har været sådan lidt rundt omkring, og måske lidt under overfladen, det fører han direkte synligt ind i rigets midte. Og på den måde lader det være en officiel religion. Og alt det styrer Akab, Jezabel. Og Jezabel bliver den her nærmest ånd bagved, der sætter en masse i gang hos Akab. Og Akab bliver nærmest bare det her redskab, der udfører mange af Jezabels tanker. I kapitel 17, 18, 19, der har vi Elias, der kommer på banen, og kampen, styrkeprøven på Karmel, det springer lidt over. Men hen i kapitel 21, møder vi en episode, der bliver detaljeret beskrevet, men som egentlig bare er et udtryk for noget, der er sket i mange tilfælde, tror jeg. Hvordan Akab egentlig er lidt misundelig på en mand, der hedder Nabot, der har en vingård og tænker, nå, den får jeg nok ikke. Og så siger Jezabel, selvfølgelig gør du det, og du skal bare gøre sådan og sådan og sådan, og det ender med Nabot også bliver slået ihjel, og haps, så har Akab lige pludselig sin vingård. Og så hedder det i den sammenhæng i kapitel 1, så skal jeg lige have en skærm heroppe igen, i kapitel 21, vers 25 i første kongebog. Aldrig har der været nogen, der som Akab solgte sig til at gøre, hvad der var ondt i Herrens øjne. Det var hans hustru Jezabel, der forførte ham til det. I de næste 3 år, der udvikler landet sig i den her ånd, så der, hvor lederen egentlig sætter kursen, der falder det også af på folket. Og det bliver sådan optakten til det, vi kan møde i kapitel 22 i første kongebog. I begyndelsen af det kapitel, der hører vi om, at Akab tænker, at det ikke vil være tid at få udvidet landområdet. Må det ikke kongen nede i Jerusalem, i sydriget, Josafat, han er med på at gå i krig mod et nabokonge ved siden af. Og som man jo gjorde, fordi man jo også udadtil er en from menneske, så spørger man jo Herren til råd, så alle kan se det. Og man hidkalder alle profeterne, og alle profeterne, der gerne skulle tale med ånden fra Gud. Ja, hvad siger de? De bakker op om kongen. Selvfølgelig skal du gøre det. Gud vil være med dig. Fred og ingen fare. Kør dig ud af. Det er dejligt. Og Josef, han siger, kan det virkelig være så rigtigt og godt? Derfor spørger han, om ikke der er andre, man kan spørge om at søge råd hos Herren. Og så er der en enkelt, siger Akab godt nok. Der er endnu en, hos hvem man kan søge råd fra Herren. Men jeg hader ham, for han profeterer mig ikke noget godt, kun noget ondt. Det er Mika, Jimnas søn, så jeg lukker ørerne for ham. Og så siger Josafat så, hvis vi skal gøre noget sammen, så er vi nødt til at høre noget om, hvad han siger. Og derfor så spørger han, får han Mika kaldet frem, og spørger Mika, hvad siger du? Og Mika, han går lidt med på lejen og siger, du skal endelig bare gøre det. Det de andre siger, det er rigtigt. Og så bliver Akab for første gang vred. Ah, jeg er så irriteret på ham. For han siger jo ikke, hvad han egentlig skal sige. Og så kommer beskeden om fra Mika, da han får lov til at få en ny runde. Hvad Gud egentlig siger. At det går katastrofalt, hvis han går ind i krigen. Og Akab bekræfter så i, at han skulle aldrig nogensinde have spurgt. Og læser man videre, så blev det også den dag, selv hvor Akab ikke har skjult,
ikke klæder sig sin kongedragt, og han går i krig, så står der sådan en pil, der snyder sig ind blandt det hele, og rammer ham i hjertet. Man tænker, hvordan i alverden kunne den pil finde vej? Men den finder ham. Og han dør inden aften, den er omme i sin vogn, hvor han ligger og får bløder. Men før det her sker, inden de går i krig, så har Mika en besked til alle dem, der står der, som jeg gerne vil læse fra 1. Kongebog 19, eller 22 fra vers 19 af. For jeg tror, det siger noget om det, der er på spil, også i Thyatira, og det Jesus siger der. Så hør da Herrens ord. Jeg så Herren sidde på sin trone, og hele himlens hær stod til højre og til venstre for ham. Herren spurgte, hvem vil lokke Akab, så han drager op og falder ved Ramot i Gilead? Nu råbte den ene et, den anden noget andet, men så trådte en ånd frem, stillede sig foran Herren og sagde, jeg vil lokke ham. Da Herren spurgte ham, hvordan, svarede han, jeg vil gå ud og blive en løgneånd i munden på alle hans profeter. Herren sagde, du er i stand til at lokke ham. Gå ud og gør det. Altså er det en løgneånd, Herren har lagt i munden på alle dine profeter her, for Herren truer dig med ulykke. Vi møder flere steder, særligt i Gamle Testamente, og det bliver også født over i Nye Testamente, at i den her åndeverden, vi har, der er det ikke tydeligt adskilt endnu, at Satan faktisk ikke har adgang ind til Guds trone. Nu da han bruger det her udtryk om, at Satan også er Guds lænkehund, og derfor som han får mulighed for at friste en Job, får han også mulighed for her at friste en Akab. Og der er en eller anden underlig verden her, og skulle jeg have uddybt det meget mere, så skulle vi have haft dobbelt så lang tid, men der er en underlig verden her, hvordan Gud på den ene side har al magt, vil menneskers frelse, og så i det her lys også prøver mennesker, om de holder sig til ham. Jeg tror, i Nye Testamente, der er der noget særligt ved det her ord, vi også bruger i Fader vor, leder os ikke ind i fristelse. At det her ord friste, det betyder egentlig også at prøve. Nogle steder er det så også nødt til at blive oversat, at Gud frister ikke nogen. Eller at Gud ikke frister nogen, men at han prøver nogen. Men det er faktisk det samme ord, det kommer af. Så Gud, han har magten til, at mennesker kan blive fristet af dem, der vil gå løgnens ærinde. Og i det prøver Gud mennesker om, de holder sig til ham. For at styrke deres tro. Og så kan man så spørge, hvorfor våger han det, når samtidig sker det, der er nogen, der bliver forhærdet og falder fra? Og det synes jeg virkelig er et godt spørgsmål. Og den, der kan svare udtømmende på det, lytter jeg meget gerne til. Men det skal virkelig også være et godt svar. Men der er et billede i Bibelen af, i den her åndskamp, der foregår her i verden, at den er ikke uden for Guds horisont, og det er også sådan, Jesus præsenterer det her, at han har magten over åndeverdenen, sådan som han også viste, da han gik her på jorden. Og derfor er han vidne om, at der går løgne ånder rundt i verden, og så taler i hans navn, sådan som det lød forrige søndag. Ikke enhver, der siger, herre, herre, taler i mit navn. Jamen har vi ikke? Jeg kender jer ikke, siger Jesus. Der er mange løgne og ånder i verden, også i dag. Og vi står i stor fare for at blive vildledt, for at blive forført, for at blive narret, åndeligt set, hvis vi ikke prøver ånderne. Og jeg er meget med på, at det her, hvis man våger det, at så kan det væk både modstand og forargelse. For eksempel hvis man siger, jamen der står jo i Bibelen. Eller der står skrevet. Selv Jesus var i kamp med Satan om det. Og oplevede, hvordan han kunne misbruge det, da han blev fristet, prøvet ude i ørkenen. Der er egentlig ikke noget nyt i det. Igennem hele Gamle Testamente, hele Nye Testamente, igennem hele kirkens historie, op til den dag i dag, lige nu, der foregår den her kamp. I mange varianter. Derfor er der også baggrund for at sige igennem alt det, som er set i det billede, at det ikke er populært
og holde fast ved, at Jesus er vejen, sandheden og livet. Og at dem, der taler sådan, taler med den eneste sande ånd her i verden. Åndelig vildfarelse, det var et problem i Thyatira. Som sagt, så knokler de løs på mange måder for det rigtige, og Jesus ser det og bemærker det. Og alligevel så har de på en eller anden måde ikke formået, eller ikke villet, eller ikke haft nok teologisk indsigt til, eller kristlig klarhed til at afvise den dårlige teologi og åndelig vildfarelse, som fører til vantro og til dom. Noget tyder i hvert fald på, at forførelsen i Thyatira lykkes i en større grad, at kvinden Jezabel, som vi møder her fra vers 20 af, kan være måske en konkret person, måske den her Sibylle på en eller anden måde, der har talt. Det er jeg ikke helt sikker på, at det kun er det handler om, at det er en, der er optrådt som profetinde i egen kraft. Ud fra sammenhængen, så angiver det nærmere, at der er tale om en gruppe. At der er flere, der taler på den her måde. De står frem, som om de er kaldet af Gud, taler i hans navn, men de er falske, og de forfører til afgudsdyrkelse og vildfarelse, sådan som Jezabel i det gamle testamente gjorde det, som den der bagved, der får alle de andre til at udføre det, så det kan se rigtigt ud. Og det er ikke at gennemskue det, eller ikke at vil tage afstand fra det, ja, det betyder jo egentlig, i en eller anden grad, at man accepterer falsk lære, og man indretter sit liv direkte i modstrid med Guds ord. Og det kan nogle gange være tydeligere andre gange, end i andre tilfælde. Og så siger Jesus det her med, og du biskop, og dermed din menighed, I finder jer i det. Hvordan kan det være? Hvorfor er tilpasningen så vigtig for jer? Hvorfor gør I ikke op med usund lære, som ødelægger det kristne liv? Udtrykket at lodde Satans dybder, som vi møder det i vers 24, ja, det går jo egentlig på, at man kender de inderste tanker hos en person. Og jeg tror ikke nødvendigvis, at de egentlig bevidst går lige efter det. Jesus, han bruger også det her med, som de kalder det, som det er blevet så populært. Måske kunne det lyde sådan lidt i dag. Jamen, der er så mange sandheder. Og vi skal ind og finde den sandhed, den ånd bagved, der taler det. Det er at lodde dybden i en, det er at kende det inderste i ens væsen. Og hvis egentlig alle løgneånder kommer fra Satan, så er det jo at arbejde med noget, der kan ligne noget Gud vil, men egentlig føre i en anden retning. Ligesom Paulus kan tale om i 1. Korinther brev 2, at det er kun Guds ånd, der kender Guds dybde, for Guds ånd taler fra Guds væsen, og kun den, der kender Guds ånd, kan også vide, hvad der er i Gud. Så man kan lodde, så at sige, Guds dybde, eller man kan lodde Satans dybde. Hvorfor en ånd vil du lade dig lede af? I 1. Johannes brev kapitel 4 taler Johannes der om sandhedens ånd og vildfarelsens ånd. Egentlig ord for det samme. I vores tid, der er det heller ikke nyt, at nogen vil gøre sig klogere end Guds ord. Der kunne gives et hav af eksempler på det her. En af dem, som for mig stadigvæk står lidt stærkest på en meget enkel måde, der udtrykte det, det var i debatten, der var der i 10-11-12 op til et ritual for at vise at to af samme køn. Der var der en biskop her i Danmark, der udtrykte det sådan. Bibelen kalder det synd, vi kalder det kærlighed. For mig er det på en meget enkel formel og udtryk, hvad det her det handler om. Og det kunne måske sige som rigtig mange ting, at ligningen hedder det samme. Bibelen kalder det synd, men vi kalder det kærlighed. Skal vi gå tilbage til det gamle testament igen, når det handlede om at se, hvad kendetegner falske profeter? Og jeg vil ikke bare til alle punkter sætte et lighedstegn til det at afsløre falsk profetisme i dag, eller falske profeter i dag, men der er nogle træk, som jeg bestemt genkender i vores tid også. For det første,
så ledte de mennesker på afveje i relation til pagtforholdet. De var falske, når de selv udviste eller prædikede dårlig moral. Altså en moral, der ikke bundet i Guds lov, i Guds ord. Nogle af dem praktiserede også magi eller bestemte former for spiritualitet, særligt i kontakt med døde, og derfor kan vi også møde flere steder, både i loven og også hos profeterne, at der blev advaret mod sandsigerske og døde maner og andre, som så at sige kan bringe en tale frem fra den anden verden, som vi alligevel ikke aner noget som helst om. Eller når deres profetier ikke gik i opfyldelse. Og derfor er der også nogle gange idé at vurdere, hvad der er sandt og falsk profeti. Ikke altid bare lige her i nuet, det kan afsløres, men også over tid, hvad fører det med sig. Og ikke mindst det sidste punkt gør det nogle gange vanskeligt. Nogle andre kendetegn, det var, at de opererede inden for rammen af folkets stemme. Det var sådan, vi hørte det lidt med hele flokken af profeter omkring kong Akab. Med en real politik, tilpasset politik. Og de var, som de sande profeter, ikke villige til at lide for deres budskabs skyld, indtil Gud bekræftede deres profeti eller udsagn. Det, som man i Jeremias' bog, så er der masser af tilfælde på det. Ofte så tilhørte de også sådan religiøst respektable institutioner. De var de professionelle. Det er jo dem, der ved, hvordan det med Gud og kirke hænger sammen. De forsvarede status quo. Nu er loven jo kommet, så er vi jo nødt til at indrette os efter det. Eller sådan er traditionen. Sådan vil folket have det. Derfor er vi nødt til at møde den på den måde. Og den måde, man ofte søgte at få budskabet bekræftet på, det var, at det var jo egentlig folkets stemme. Det var jo vox populi. Hvis man går ud og spørger, hvad vil I have? Og folk har svaret, amen. Jamen, så var det vel rigtigt, det de havde gjort. Det her, det findes der et hav af eksempler på i det gamle testamente. I Nye Testamente, der siger Paulus ind i det her, i 1. Thessalonikerbrev, brev, udsluk ikke ånden. Vi skal ikke gå væk fra det åndelige eller være bange for det. Vi skal tværtimod, så at sige, tænde op for ånden, Guds ånd. Ringer agt ikke profetisk tale, netop den, der kommer fra Gud af, der taler sandhed. Og så siger han noget vigtigt ind i det. Prøv alt. Hold fast ved det gode. Hold jer fra det onde i enhver skikkelse. Så bekende, kæmp for det, der er godt. Afvis, afslør det, der er ondt og falsk. Bedøm ånderne. Det er en formaning, vi møder mange steder i det nye testamente. For Satan, han forsøger i mange skikkelser at lede os vild. Så det er skelne mellem ånderne. Og ikke bare ånderne, som de står meget tydeligt for os, for de jo meget styrer ånden, kulturånden, tidsånden, samfundsånden, folkereligiositetens ånd, kristenhedens ånd. Der er ånds liv bagved. Og derfor står vi også i en åndelig kamp. Hvad de første kristne menigheder var bevidst om. Hvad oldkirken var bevidst om. Hvad ørkenfædrene, inden det der blev senere til munkeorden, var bevidst om at bruge et helt liv på. At være i ro, søge Herren. Blive vise på livet og mennesket. For at kunne tale også præcis og kort ind i, hvad det er for en ånd, der taler. Og ikke mindst også igen hos reformatorerne. Og derfor blev der også noget åndeligt slagsmål ud af det. Min påstand det er, at åndelig dømmekraft er en mangel i vores tid, også hos os som kristne. Også som kristne menigheder. Og derfor tror jeg også nogle gange, vi kommer til at stå i fare for, at vi gør os åndelig stærkere, end vi egentlig er. Der er egentlig en lidt en underlig mekanisme her med det åndelige. Fordi udgangspunktet kan ofte mange gange være sundt. Og man vil gerne det gode. Det er også det, Jesus roser menigheden for her. Men det kan forandres. Det kan fordrejes. Og blive til noget andet. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender Nehushtan.
har stødt på neusten i Bibelen. Jeg ser ikke lige nogle fingre. Hvis nu jeg siger kobberslangen i ørkenen, er der så nogen, der nikker? Det er der. Som jo virkelig var et sundhedstegn. Hvor folk var syge, og bare de kiggede midt i deres forgiftethed op på den her kobberslange, så kunne de blive reddet, blive frelst. De skulle ikke engang gøre noget, de skulle ikke bevæge sig derhen. Bare de så på den, så kunne de blive reddet. Noget sundt, noget sandt fra Gud. Lige så snart den event var over, hvad gjorde folk så? Det er da vores. Så kan vi ikke tage den til os? Kan vi ikke begynde at dyrke den på den måde, som den er vores? Fordi, altså, den kom jo fra Gud af. Den kunne helbrede. Den kunne bringe noget fra en åndelig verden, der var godt, som blev til vores redning. Så kan vi ikke dyrke det på en måde i vores midte, så vi altid er vel tilpasse med det åndelige. Vi skal have et ord mere. I anden kongebog, der møder vi en konge, der hedder Hezekia, her vi omkring fra midt i 720'erne, hvor han blev konge og frem. Han har Esajas som et talerør for Gud, som Guds ånds røst til ham, hvor Esajas taler til Hezekia, en from konge, går i gang med at rydde op i det, hvor der står, han fjernede offerhøjene, knuste stenstøtterne, huggede asjerpælen om, kobberslangen, som Moses havde lavet. Og her taler vi altså cirka 700 år tidligere. 700 år. Den stod han i stykker. For indtil da havde israelitterne tændt offerild for den. Den hed forresten Nehustan. Og vi dyrkede den, og vi var glade for den. Det var vores lille kæledække og vores åndelighed. I 700 år havde den været der. Den begyndte som noget godt. Blev et tegn på Jesus. Men endte i folkereligiositet. Fordi den var styret af en anden ånd. Og som jeg sagde det i går, det er ikke godt nok, at falsk lære blev overtrukket med kristen fernis, så det ser pænt ud. Nej, falsk lære må afsløres og smides på porten, ellers står den evige frelse på spil, siger Jesus. Vores udfordring i dag, og det er den sidste del, jeg gerne vil komme ind på, og for mig er det blevet lidt i det, hvor jeg tror, vi har brug for at bedømme ånder i dag. Jeg tror, det særligt ligger det her med at spille læren ud mod livet. Måske var det tidligere sådan, at læren var gumbetung, og vi bare sad på vores stole og hørte og vidste nogle rigtige ting. Og så spilte det med livet, heller ikke kristelivet, en særlig rolle. I dag er det nærmest omvendt, at livet, at åndeligheden spiller en stor rolle, og det er den, der skal bestemme og forme læren. Og det at spille de to ting ud mod hinanden, har altid været usundt, rent åndeligt set, i den kristne kirke. Der skal være liv i læren, og der skal være lære i livet. Og livet har sin gode platform i en sund lære. Og det sunde liv har sin forankring, eller den sunde lære har sin forankring i et sundt levet liv. For mig ser det der også ligger i missionsbefalingen, når Jesus han siger, at vi skal døbe i den treenige Guds navn. Og i det I lærer den at holde alt det, som jeg har befalet jer. Det har han jo gjort både til hans lære og til hans liv. Sig det samme som mig. Lev sådan, som jeg viser jer det. Det er jo det, han spørger efter i menigheden. Liv og lære afspejler Jesus. Jeg vil komme med to eksempler, som for mig at se, giver udtryk for, hvordan noget kan udvikle sig her. Og jeg kommer kun med to, fordi jeg har ikke tid til mere. Men dermed vil jeg også bare gerne understrege, at det her er overhovedet ikke udtømmende. Og nogen kunne sige, hvorfor han ikke tager det og det og det. Lad os holde en bibeltime senere i dag, hvis jeg får lov til det. Men to eksempler. Den ene, det vil jeg kalde i næstekærlighedens navn. Næstekærlighed, det er en bredt anerkendt værdi i vores samfund, og det er der bestemt ikke noget dårligt i. Det at leve næstekærligt, uanset næsten hvor dybt forankret den er i kristen tale eller ej, så er det altid noget godt og noget smukt i at tale om kristenheden. I udgangspunktet er det godt, men det smukke kan også gå hen bare at blive noget folkereligiositet.
For hvad sker der, når noget sker i næste kærlighedens navn, men som egentlig peger væk fra det kristelige, fra Jesus, fra den lære, vi finder i Bibelen? Skal menigheden så bare blive ved med at forholde sig til det og sige, det er kristen, det er rigtigt, det kan vi være med i, der er ikke noget forkert i det, for det sker i næste kærlighedens navn, også selvom det slækker på sin identitet som kristen. Tidligere på året i februar måned, der var der en længere debat, og blandt andet Kristeligt Dagblad kom den op, hvor nogen havde en kritik af, at kirkelige organisationer udvander kristen identitet, fordi der var flere, og her er det godt nok et billede af Folkekirkens nødhjælp, men jeg kunne nævne flere andre, som i deres vedtægter meget andet piller det kristne ud, eller kun taler om næstekærligheden, og i deres værdier udvander, og det er så også det, kritikken går på, et andet sted blev der brugt, at man har blufærdighed for det kristne i kirkelige organisationer. Det kan vokse til noget skævt. Fordi det leder væk fra, hvem Jesus han er. Det er næste kærlighed, der sker i menneskelige præmisser. Og ikke efter Jesu vejledning. Fordi man ikke vil tale ham frem, sådan som han selv præsenterer sig. I næste kærlighedens navn kan også nogle gange, vi kan lige gå tilbage til den, i næste kærlighedens navn kan også nogle gange blive brugt, når man for eksempel fremfører holdninger også i det offentlige rum. Man kan få tæv i samfundsdebatten. Og ofte så kan man blive mødt med kritikken om, at man ikke udviser næste kærlighed. Det har jeg blevet mødt med flere gange i debatprogrammer og andet ved den holdning, jeg prøver at have. Jeg er med på, at den garanteret nogle gange kunne blive sagt anderledes, og jeg kan lære noget og fremføre det mere kærligt. Men at selve holdningen, læren i det, ikke er næstekærligt, og derfor kan den ikke være kristen. Der er der meget, der bliver slukket ned, fordi det er ukristeligt at tale om frelse og fortabelse. Det er ukristeligt at tale meget af det, som Gud han har gjort kendt i sit ord. Og derfor kan man måske også overveje bekendelsen, kærlighed er Gud. Hvor meget det egentlig ikke styrer næste kærlighedsbegrebet også i vores kirke. At kærlighed er godt, som sagt, det er virkelig et vigtigt værdigrundlag i vores samfund. Men som kirke og gør det til Gud, ja, der tror jeg, det er meget ødelæggende for ægte kristen forkyndelse. Og ofte, også i vores egen sammenhæng, kan jeg opleve, at det kan blive brugt til at lukke munden på nogle af dem, der nogle gange fremfører de her upopulære holdninger, fordi er det nu også næste kærligt nok? Også når nogle gange går flere år imellem, man siger noget, så lige så snart man siger noget, er det nu næste kærligt nok? Jeg tror, vi lever i en kulturel luft, hvor begrebet næste kærlighed, det er en værdi med krav, som kulturen stiller, men som rykker bekendelsen af Gud er kærlighed tilbage. Det er en anden ånd, der driver sætningen kærlighed af Gud, og en anden ånd, der driver sætningen Gud er kærlighed. Vi ligger i fare for at tilpasse os her, og også underlægge os flertalsbestemmelse. Det her det er meget småt, det ved jeg godt. Det er taget fra en blog, der blev lagt ud 28. juni på Evangelisk Luthers Netværks hjemmeside af Birgitte Windum, som skriver noget, og I kan selv gå ind på ELN's Facebook-side og finde det fra 28. juni i sin sammenhæng. Jeg kommer med et par sætninger. Hendes anliggende, det er blandt andet holdning til ordning med kvindelige præster, hvordan det har udviklet sig, hvordan vi taler om noget, ikke taler om noget. Og det er egentlig ikke så meget i den sag, men mere principperne i det, hun fremfører her. Tiden har som sådan ikke ændret noget ved de bibelske argumenter, men tiden gør noget ved os og ved vores måde at anskue den ændrede praksis på. Vi mildes lidt i takt med, at vi ser det, som vi kæmper imod, blive mere og mere alment, udbredt og accepteret. Det var det første, og så det andet citat. Og måske
er det nødt til at være sådan, at den ene sag afløses af den næste, og den foregående dermed træder i baggrunden. Og det er meget forståeligt, at de, som står forrest i den slags kampe, ikke kan blive ved med at råbe lige højt om alle ting. Kampe må vælges med omhu. Der er noget, der kan begynde godt og slækkes. I næste kærlighedens navn, hvordan bedømmer vi der? Det andet punkt, jeg vil fremføre, det har jeg kaldt kirkens enhed på bekostning af læremæssig klarhed. Jeg kan nogle gange have den oplevelse, at bare der bliver sagt Jesus, også i det kirkelige landskab, så er alting bare godt. Og vi kan være sammen om alt. Og læren om dåb og nadver og bibelsyn og det hele og holdninger, det ryger sig en tur, for bare der bliver sagt Jesus, så kan vi holde alt sammen. Vi kan gøre alt sammen. Der er ikke forskel på noget. Det er ofte noget af det, jeg hører, der præger tonerne i karismatisk teologi og også i missionalteologi. Og meget af det kan forankres i mange ting. Også i noget, der egentlig er sundt og godt, men også i noget, hvor jeg må sige, det her, det forstår jeg ikke. Der kan være meget god inspiration at hente, men der kan også være tilfælde, hvor læren den skubbes i baggrunden med forrang for det åndelige liv, så det mere udfolder sig efter det intuitive, det erfarbare, som meget vanskeligt kan bedømmes ud fra Guds ord, og som mere bygger på menneskelig religiøsitet. Noget af det i nogen grad, jeg oplever, der sker i de her år, særligt måske lidt uden for landets grænser, også i Norge, men det kommer også i Danmark, og jeg hører det i sproget, hvordan at vi skal manifestere Guds nærvær. Og det sker i en række åndelige øvelser, som om, at vi kan manifestere Guds nærvær her i verden, og har styr på, hvordan han træder frem. Og derfor, Guds ånd er egentlig, at jeg skal forløse mit åndelige potentiale, som jeg har i mig. Hvad i verden handler det om? Bare fordi det blev sagt Jesus og ånd, og alt er åndeligt, og vi skal søge de åndelige gaver, så er det ikke sikkert, det er sundt. Hvis jeg egentlig skubber læren til side, og hvis jeg sætter mig selv i fokus midt i åndelighedens navn. Til tider, så kan de i de her sammenhæng få tillagt et fokus på nogle særlige åndelige personer, der formår at gøre det her tydeligt, og dermed næsten bliver små guder i sådan et miljø. Og hvad de siger er rigtigt. Det findes også tilfælde af i Danmark. Det, der nogle gange er det vanskelige, det her, også nogle gange, når jeg bliver udfordret, hvor folk siger, kan du ikke pege på, hvad er det, der er galt her? Ja, så er det ikke altid let bare at sætte fingeren et sted og sige, hvis der lige bliver styr på det her, så er alt det andet sundt og godt. Fordi det er vævet ind i en helhed og en sammenhæng, hvor det er filtreret ind, og hvor det ikke altid er let at bedømme åndeligt og skille fra og sige, det er derfor, det går galt. Fordi der er tale om forskydninger, vægtlægninger og også nogle fremstillinger med fokus på relationer og oplevelser, så det hele i et samlet billede bliver præsenteret med en anden åndelighed i den kristne lære og liv. Og derfor er det ikke nødvendigvis, at der er et område, der egentlig er galt og fører vildt, men hvor der kan være en helhed. Og det sker ofte pakket ind i et bestemt sprog, man skal lære. Og der er det sådan det almindelige kristelige, men man skal have overbygning på, og det er kun dem, der kender den, der ved, hvad der sker. Det nye Gud vil give os. Lige om hjørnet har Gud mere i vente til os, som ikke aner noget som helst om nu. Men hvis vi søger det åndeligt, så ved vi det lige rundt om hjørnet. Hvorfor gør vi det? Hvorfor har der noget skjult for os indtil nu? Og hvorfor er det kun med den åndelighed, der ved noget om, hvad Guds ånd taler? At skue ind i den her åndelighed og opdage ny viden, det gjorde mig klogere på nogle ord, som jeg bruger her fra en bog, jeg har læst her i foråret, og som også kommer, hvis ikke sidst på året, så i starten af næste år, jeg også skriver en anbefaling i. Og hvor forfatteren der, som selv er en del af et karismatisk miljø, peger på, hvordan den her form for åndelighed har et tydeligt træk og et mønster i den gnostiske åndelighed og verden. Det tror jeg simpelthen, han har ret i. Netop noget, som også den første kirke, de menigheder her, måtte forholde sig til. Og derfor har gnosticismen i sine afskygninger, også den her form for åndelighed, også der, hvor det ligner meget kristligt, altid været en udfordring for den kristne kirke
Og vi tror fejl, hvis vi ikke også tror, det er en udfordring i dag. Og igen ved jeg godt, at minutterne er gået over. Jeg har lige brug for de sidste halvanden, og så skal I nok få det. Jeg kan se, at jeg har folks opmærksomhed her, så jeg tror ikke, de sover. Jeg vil gerne, for at gå lidt tilbage til, at det ikke bare i dag, vi slås om det her. Irenæus, en af oldkirkefædrene i det andet århundrede, han siger det sådan, falsk kristendom, og det her det er talt ind mod de her gnostikere, bliver aldrig fremsat i sin nøgne forvrængning. Hvis det var tilfældet, ville den straks blive gennemskuet, når den blev afsløret. Men den er listig, klædt i en lækker kjole, det havde de også dengang, sådan at den ved sin ydre form får det til at se ud for den uerfarne som mere sandt end sandheden. Og han siger også et andet sted, at deres sprog ligner vores, men synspunkterne er meget forskellige. Går vi til nogle 100 år tilbage, så har Blaise Pascal, en kristen filosof, sagt det sådan. Vildfarelsen er farlig, fordi de som regel har fået fat i noget, som i og for sig er rigtigt. Det forkerte er, at de udelukker noget andet, som er sandt. I Thyatira, som i vores kirkeliv og menigheder og fællesskaber, der har vi brug for åndelig dømmekraft. Jeg vil gerne slutte med, at jeg synes virkelig, det er en svær udfordring. For hvem vil sige, at man har åndelig dømmekraft? Hvem våger at dømme og skelne? Hver gang jeg gør det bare lidt, så er kritikken der med det samme. Hvordan kan du sige det? Og det skal selvfølgelig også udprøves og efterprøves. Men vi har brug for den her kritik, som jo egentlig betyder dom, en skelnen, for at bedømme, hvad er åndelig sundt. Og den samtale skal ikke være fremmed for os i dag. Derfor er der brug for bibelsk kundskab, for åndelig klarhed, for kristelig klarhed i en helhed, hvor vi vil lede mennesker hen. Og vi har brug for at øve os i det her. Vi har brug for roen, vi har brug for samtalen, vi har brug for at hjælpe hinanden på vej. Og egentlig er det også det, Jesus peger på til sidst i brevet, når han taler om det at vogte med et jernscepter. Det var det, en hyrde gør. Jesus træder frem her som den gode hyrde, vi har sunget om, som viser omsorg. Han kommer ikke med noget nyt. Han siger ikke, nu skal I virkelig til at tage jer sammen, og I skal til at læse en hel masse ting, og I skal blive klogere på en hel masse nyt. Nej, I skal egentlig bare holde fast ved det, I har. Jeg giver ikke en ny byrde. Det er ikke noget nyt, I skal sætte ind i. Søg ned i dybden i det, I allerede har. Og bedøm. Vær hyrde, især lederne, for de andre. Lig mig i det. Hjælp hinanden med at finde vej. Det har vi brug for. I Thy, i Thyatria, i Aarhus, i Olsens eget liv. Amen.